So, så må I have en god dag. Vi ses. Kender I det, hvor der bare er nogle elever fra skolen, der bare kommer ind og smadrer det hele? De er bare mega irriterende, og de kommer bare rundt, og så stikker de bare igen. Og så kommer duksen så ind. Han aner ikke, hvad han skal gøre. Så kommer, ja, begynder at rydde op, og tilfældigvis kommer læreren også ind. Og så er altid duksen, der får skylden. Pisse irriterende. Og så er det bare, duksen kan ikke gøre en skid. Det er så irriterende, jeg er nødt til at rydde op efter hende. Hvad synes I om det? Ah. Synes I, det er retfærdigt? At andre får skylden? Nej vel? Tag ansvar for dine handlinger.